Goddag, mit navn er Magnus, og velkommen til endnu en video her på den her danske kanal. Det er ikke så tit, jeg lægger noget ud her. Det er sådan set kun, når jeg synes, jeg virkelig har lyst til det. Og her var der et emne, jeg virkelig havde lyst til at snakke om, fordi jeg elsker at læse. Så er jeg jo også blevet børne- og ungdomsbibliotekar, hvilket nogle af bøgerne helt sikkert også vil bære præg af. Så jeg havde bare lyst til at fortælle om de bøger, jeg havde læst i 2024. Og ja, jeg er godt klar over, at vi er i marts nu. Egentlig vil jeg være godt på vej ind i april, men det var bare nu, jeg havde lyst til at snakke om alle de bøger, jeg har læst i 2024, fordi der var nogle rigtig gode bøger imellem. Der var både noget børne- og ungdomslitteratur, klart nok, men jeg har også læst noget voksenlitteratur, og jeg har læst en masse forskelligt. Og den her video kan selvfølgelig bruges til at få nogle gode anbefalinger. Den er også meget personlig for mig. Jeg ved, det er meget forskelligt, hvad folk godt kan lide at læse, og det vil det helt sikkert også tydeligvis være en masse bøger her, som folk er meget uenige i. Det kommer jeg også til at snakke en lille smule om, for der er allerede nogen, jeg ved, jeg nok bliver ret upopulær for at sige, at jeg ikke kan lide, men altså sådan er det. Og der er også nogen, hvor der måske er nogen af jer, der vil tænke, hvorfor kan du lige at læse det? Men det kan jeg jo så prøve at forsvare lidt her, og så håber jeg, at det bliver en sjov snak, og så håber jeg, at nogle af jer, hvis I ser den her video, også har lyst til at smide ned i kommentarerne, hvad I synes om nogle af de bøger her. Både hvis I er uenige, og også hvis I er totalt enige med mig. For sådan lige at komme lidt ind i det her, så har jeg selvfølgelig lavet lidt statistik. Jeg elsker statistik. Jeg har læst cirka 38 bøger. Der er nogle bøger, jeg har startet på, nogle jeg ikke har læst det hele af. Men cirka 38 bøger, og det er cirka 8.070 sider for at være helt præcis. Så har jeg læst 64% børne- og unge-litteratur. Resten er så voksenlitteratur selvfølgelig. 62% af det, jeg har læst, er fantasy eller sci-fi. Det er min favoritgenre. Det har været 50-50, om det har været lyd eller fysiske bøger, og det kan vi også lige hurtigt snakke om. Jeg elsker fysiske bøger, især tegneserier. De skal selvfølgelig helst være fysiske, for ellers er de jo ikke, går ideen ligesom lidt af det. Men jeg kører også rigtig langt på arbejde hver dag, og derfor hører jeg ekstremt mange lydbøger. Og det kan også noget. Nogle gange er de virkelig dårlige, hvis det er en dårlig oplæser, og sådan er det jo desværre. Selvom det kan være en pissegod bog, så er det bare virkelig en dårlig bog, når den bliver læst op. Men nogle af dem er også bare så meget bedre, når de bliver læst op. Så det synes jeg helt sikkert, at de skal prøve. 11% af det, jeg har læst, har været på engelsk. Det giver også en anden oplevelse. Når der er nogle tekster, der er på engelsk, så kan den danske oversættelse være bedre. Men som regel vil jeg næsten sige, at det engelske, hvis det er originalsproget, er bedst. Så hvis man er bare lidt god til engelsk, så synes jeg, man skal prøve det. 27% af det, jeg har læst, har været tegneserier. Igen, selvfølgelig som børne- og unge bibliotekar, gør jeg rigtig meget for at finde de bøger, som børn og unge synes er spændende, og der skal vi bare ofte ud i tegneserier. Men personligt synes jeg også, at tegneserier har et eller andet unikt over sig, som jeg er helt vild med også selv. Og de bøger, jeg kommer til at snakke om i dag, er hovedsageligt udgivet i 2024 eller i slutningen af 2023. Igen, i kvæg af mit arbejde, så skal vi prøve at være sådan med på beatet, prøve at få det nye frem, få de nye bøger lånt ud selvfølgelig, men jeg har også en masse personligt, som jeg selv har valgt at læse, fordi jeg har haft lyst til at læse det i lang tid, og ikke rigtig har haft mulighed for at sætte tiden af til det. Og der er også nogle bøger, som er mine egne, eller min søde hustru Kats bøger, som er nogle, jeg bare altid gerne har ville læse, så det har jeg også brugt tid på, og de er også kommet med her på listen, fordi når jeg lægger de her serier sammen, som jeg har læst, for jeg har nemlig læst nogle serier, så bliver det lige pludselig til 25 bøger-bogserier. Så derfor kommer jeg faktisk til at snakke om dem alle sammen i dag. Det bliver lidt langt måske, det ved jeg ikke. Så vi laver en top 20, og så er det også de 5 dårligste, dem tager jeg inden top 3. Og så bliver det jo lidt spændende der, for der ved jeg, at jeg bliver upopulær blandt nogen. Men det må vi tage. Vi kommer virkelig til at springe imellem genrerne og aldersmålgrupperne i dag. Men den første, jeg har taget frem, det er Kung Pao. Og det er en bogserie på indtil videre 4 bøger. Det her det er den første, kaldet Dødens Dal. Og den handler om ham gutten her, som bliver trænet af ham den gamle mand, især heroppe, i den her dødsens farlige kampsport, der hedder Kung Pao. Og i den første bog her, der skal de simpelthen ud i en jungle, fordi der er en masse gorillaer, der er blevet kidnappet, taget til fange, og så er der en, der er ved at putte mikrochips ind i hjernerne på dem, så han kan bruge alle de her gorillaer som dødsvåben. Og det skal det her team så ud og stoppe. Og det er en super sjov bog, der sker en masse skægt. Den er også virkelig nem at komme igennem, hvis vi lige bladrer op her. Så er den
rimelig nem at komme igennem, og der er også nogle sjove tegninger undervejs og sådan noget. Så en sjov, actionfyldt bogserie, som jeg helt sikkert vil anbefale. Selvom der kan være virkelig stor forskel på voksen- og børnelitteratur, så kommer jeg ikke til at skelne super meget imellem det i dag, og jeg kommer heller ikke til at sige specifikke aldersgrupper, når jeg præsenterer bøgerne. Og det er simpelthen fordi, ja, selvfølgelig for mig personligt, som voksen, læser jeg super meget børne- og ungdomslitteratur, og jeg synes, det kan være lige så godt, hvis ikke nogle gange bedre end voksenlitteratur. Så voksne kan sagtens læse med på børnelitteratur, og så er der jo også bare nogle bogserier, som er skrevet til et ældre publikum, men som yngre læsere også godt kan nyde af. Så det kommer jeg ikke til at snakke om i dag. Jeg kommer bare til at anbefale en masse bøger. Inden vi går videre med nogle af bøgerne, er det nok også ret vigtigt for mig lige at sige, at jeg ikke er blevet bedt om at lave den her video. Jeg er heller ikke blevet sponsoreret af nogen. Der er ikke nogen forfattere, der er ikke nogen redaktioner, der er absolut ikke nogen fra biblioteket, der har sagt, at jeg skal lave den her video. Det er simpelthen bare af lyst, jeg har lavet den her video, og fordi jeg synes, det er skideskægt. Men jeg vil selvfølgelig også lige lave lidt reklame. Igen, det er ikke noget, jeg er blevet bedt om. Der er ikke nogen, der betaler mig for det her. Der er intet i det. Men jeg synes selv, det er mega, mega fedt. Det er noget, jeg først egentlig har fået øjnene op for, efter jeg er blevet bibliotekar. Alle i Danmark betaler til biblioteket igennem deres skat. Det vil sige, det er jo ikke et gratis tilbud, for vi betaler jo til det, så I betaler allerede til det, for pokker brug det. Men altså, alle kan jo komme frit på biblioteket, så snart man er meldt ind i bibliotekets system. Så kan man bare gå ind og låne en masse bøger med hjem, og det er det, jeg har gjort. Alle de bøger, jeg kommer til at vise i dag, næsten alle sammen, er nogle, jeg har lånt fra biblioteket, så jeg kunne vise dem frem i den her video. Brug det for pokker. Det er mega fedt. Bare hvis du har en lille bitte lyst til at læse noget, gå ned og blive meldt ind på biblioteket. Det koster intet andet end din tid. Gå ned og så låne en enkelt bog. Bare prøv det. Altså, det er simpelthen fantastisk, og det åbner bare en helt anden verden, det her med at læse. Men ja, altså, der er ingen, der har bedt mig om at lave det her. Det er udelukkende, fordi at jeg bare har lyst til at snakke om nogle bøger nu her i dag. Nummer 19 på listen er en, hvor jeg ved, at min kollega bliver rigtig, rigtig ked af det, når jeg siger det, men det er den her, der hedder Impossible Creatures, begyndelsen, som er skrevet af Catherine Rundell. Og det var en af dem, jeg hørte som lydbog, og det kan godt være, at den kan noget mere som fysisk bog. Jeg ved i hvert fald, at der her i starten er sådan nogle ting som et kort, og der er også nogle andre spændende ting heri, med nogle beskrivelser af forskellige væsener. Det var lige her, nu skal I se. Lige der er der sådan nogle af de her forskellige impossible creatures, som vi møder heri. Det er egentlig en klassisk fantasy med en fyr, der ikke ved, at der findes en anden verden, og så kommer han selvfølgelig ved et uheld ind i den her verden, og bliver lige pludselig en helt for at skal prøve at kæmpe mod nogle mærkelige væsener, men også at redde nogle af de her væsener her, som man møder igennem bogen. Så på mange måder en klassisk fantasy, men den har selvfølgelig også nogle helt unikke træk, og det er absolut ikke en dårlig bog, det vil jeg også skynde mig at sige. Der er ikke nogen af dem her, som jeg har rangeret lavt som er dårlige. Kung Pao var nok bare lidt for simpel for mit vedkommende. Den er til nogen, der er noget yngre end jeg er. Impossible Creatures. Det gælder lidt det samme, fordi at når der for eksempel kommer nogle farlige monstre i den her bog, så er de sgu ikke meget for at slås. Altså så er det meget sådan noget, der kan komme noget super, super farligt, og der bruges flere sider på at beskrive, hvor farlige de er, og så er hovedpersonen bare sådan lidt, skal vi ikke være venner? Og så bliver de bare venner i stedet for at slås. Og det trækker lidt spændingen ud af bogen, men det er en super, super kreativ bog, og den tager også rigtig mange af de her fantastiske væsener, og den her klassiske fantasy-historie, og putter sit eget spænd på det. Og så har den jo også, det er jo en af dem her, hvor siderne er malet herude på, ikke på bagsiden, men på fronten, og det er bare så smukt. Så ja, absolut ikke en dårlig bog, men det var nok ikke den, jeg ville hæve fat i, hvis jeg skulle læse en fantasy. Også fordi den er ret tyk og lidt heftig at komme igennem. Så, men en udmærket bog, det er det. Og nummer 18 på listen er en bog, hvor jeg ved, at jeg nok ikke bare bliver upopulær blandt kolleger, men også bliver upopulær sådan generelt set. Fordi jeg har valgt at placere Ravnenes Hvisken bog 1 her på plads nummer 18. Og det har jeg simpelthen fordi, at trods det er en virkelig kreativ fantasy-fortælling, der både tager noget traditionel fantasy, det her med, at vi har en karakter, der kommer ind i en verden, som hun ikke vidste eksisterede,
så er det også, altså det er super, super kreativt med nordisk mytologi, og der bliver taget en masse ting fra den nordiske mytologi, og det bliver ikke bare brugt en til en. Der bliver simpelthen kreeret noget helt nyt. Hun er virkelig, forfatteren Malene Sølsten, har virkelig udtænkt noget virkelig unikt og fantastisk her. Og det kunne virkelig have været helt sikkert i min top 5 eller top 3 endda, hvis den var skrevet lidt anderledes. Malene Sølsten, hun skrev fantastisk godt. Altså jeg er virkelig vildt imponeret over den måde bogen er skrevet på. Det er sådan noget flot sprog, og det er nogle fantastiske gode detaljer. Der bliver ikke, altså hver gang hun beskriver noget, hvor det går ud over det nødvendige, så er det bare skrevet så spændende alligevel, selvom det godt kan blive lidt langt. Og det er netop der, vi har det første problem, fordi det er en afsindig tyk bog, og den er også længere, end den behøvede at være, vil jeg sige. Der er nogle ting i handlingen, som man godt bare kunne have skåret væk, for at gøre bogen lidt kortere. Men karaktererne er også super, super fede, meget anderledes karakterer, nogle meget specielle karakterer, som virkelig får en til at huje og hæppe på dem her. Desværre er hovedpersonen nok en af de mindst interessante personer, fordi hun er sådan lidt tom. Hun er lidt en bad girl. Så møder hun nogen, som hun er sådan lidt, jeg gider ikke være venner med jer, og de vil gerne være venner med hende, og det bliver de så. Og så er hun sådan, ja, men jeg skal i hvert fald ikke kysse nogle drenge. Og så kommer nogle drenge og siger til hende, du vil gerne kysse med mig, og så kysser hun med dem. Og så siger hun, ja, okay, men altså jeg kan godt klare mig selv. Og så kan hun ikke rigtig klare sig selv. Og så er der nogen, der siger til hende, men jo, det kan du godt. Og så kan hun lige pludselig godt, fordi de har sagt, at hun kan. Altså hun er meget tom. Og det er kun, når andre karakterer gør noget, at hun også reagerer på det, eller også udvikler sig. Eller, altså hun er så afhængig af alle de andre karakterer, som også bare er fantastiske. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Og så det sidste problem med bogen er også, at den ligger ufattelig meget op til toeren. Altså der er ingen tvivl om, at hun havde planlagt at skrive en toer til den her bog, fra det øjeblik, hun startede med at skrive den første. Og det bærer den desværre rigtig meget præg af. Det kan være en god ting. For mig, jeg blev ikke rigtig fanget af det. Jeg har ikke læst videre, jeg har slet ikke læst de efterfølgende bøger, for jeg blev ikke fanget nok til at have lyst til at læse videre. Desværre, fordi bogen i sig selv er fantastisk. Det er så kreativt og så godt skrevet. Jeg ville ønske, at jeg kunne placere den højere, men det kan jeg bare ikke. På plads nummer 17 har jeg valgt at placere 300% Badass. Og jeg sagde i starten af videoen, at jeg ville lægge alle serierne sammen, og det har jeg ikke gjort med den her. Jeg har i hvert fald ikke lagt den sammen med 1 og 200% Badass, som er de første bøger i serien. Det handler jo om veteranen John, er jeg ret sikker på, han hedder, som er gammel krigsveteran, og han kan ikke finde ud af andet end at slås. Og han er pissesur på hele verden, og der er masser af lidt plat humor, men alligevel virkelig, virkelig sjovt serveret plat humor, kan man sige. Og der er grimt sprog, og det bliver voldeligt, og det bliver skørt. Og sådan er der faktisk ekstremt mange nye børnebøger, der er skrevet, inklusiv den her, men den formår alligevel at levere det på en måde, som efter min mening er anderledes end de andre, og det gør, at de her 1-300% Badass bare er bedre end alle de andre voldelige, platte, skøre børnebøger, som er blevet skrevet inden for de sidste år. Men 300% Badass har jeg valgt at placere helt hernede på plads 17, fordi den ikke helt lever op til de første 2 bøger. Og derfor giver det selvfølgelig et eller andet sted mere mening at snakke om de andre 2 først. Men nu vælger jeg lige at gemme den til deres placering. 300% Badass, den bliver lidt mere plat. Den formår ikke helt at holde fast i den samme måde at levere den her platte humor på. Og det bliver bare lidt voldeligt og lidt plat, bare for vold og plathedens skyld, desværre. Så der skal virkelig noget helt andet til, og en eller anden måde at vende tilbage til det, som de første 2 bøger kunne, hvis der skal komme en fjerde bog i serien, og den skal være bedre end 3'eren her. Stadigvæk en humoristisk bog at komme igennem, og den skal også læses, hvis man har læst de første 2. Men ja, ikke lige så god som de første 2. På plads nummer 16 har jeg valgt at placere Kødhavn, som er en af de her nyere spilbøger. Det var åbenbart en stor ting i 90'erne. Jeg har aldrig stødt på det, før jeg blev ansat som bibliotekar. Men det er simpelthen en af de her bøger, hvor man får et vist antal point, ligesom i et computerspil. Så får du et vist antal point, og så skal du placere dem i nogle forskellige evner. Og så skal du tage nogle terninger, og så går du ellers i gang med at læse.
Og så som bogen den skrider frem, lige den her er der en masse, der er sådan nogle lidt få tegninger, det der var et virkelig dårligt eksempel, men der er nogle få tegninger, der passer til det, der sker i bogen. Og så ellers, som I kan se her, så for eksempel lige her, så står der en masse tekst her fra det her nummer, og så hen står der en masse tekst, og så kommer der så 2 her, hvor du så kan vælge, hvad for et tal du skal gå hen til som det næste. Så der er der et valg, og så bladrer du selvfølgelig hen på den side, hvor det næste tal står, og så læser du så videre derfra, så din valg har faktisk betydning for, hvordan bogen skrider frem. Og nogle gange så er det også noget med held at gøre, så en af de evner, man kan vælge at lægge point i, det er held. Og så skal du slå med terningen, og hvis du så slår over eller under dit held, så har du enten været heldig eller uheldig, og det har betydning for, hvor bogen går hen. Og så kan du også nogle gange være heldig at finde nogle ting, som du kan bruge i bestemte situationer. Andre gange så kan du også slås mod zombier. Zombier. Og så slår du med terninger for zombien, og også for dig selv, og så den, der slår højest, er jo selvfølgelig den, der mister liv, og så har du også et vist antal liv og sådan noget, som du, og så skal du prøve at overleve igennem bogen. Og så er der alle mulige forskellige veje igennem den her bog. Det er anden gang, jeg spiller sådan en her igennem, eller det her, det var den første. Jeg har gjort det igen her i 25, så det kan være, at jeg snakker om den næste år, hvis jeg skal lave en video mere af det her. Og den her, den fungerede super, super godt. Jeg ville ønske, det havde lidt mere betydning, hvilket gear man samler op og sådan noget. Men super, super vellykket spilbog. Fantastisk. Og jeg ved, der er flere af dem her i serien, og der er selvfølgelig også den klassiske svær- og trolddomsserie, som jo nok var den serie, der gjorde det her koncept kendt. Og den kan sagtens konkurrere mod de klassiske svær- og trolddombøger. Helt sikkert. Jeg vil helt sikkert anbefale, at man tager sådan en her, før man tager en svær- og trolddombog. Helt sikkert. Og så kommer vi til den første voksenbog på listen, og det er Tove Ditlevsen var min mormor. Og jeg læste egentlig kun den her bog, fordi jeg skulle stå for et arrangement, eller jeg skulle være med til at afholde et arrangement, hvor vi havde besøg af forfatteren. Og bogen er en biografisk bog, hvor forfatteren først som voksen faktisk har fået overleveret noget viden fra sin mor om hendes liv, og også om hendes mormors, Tove Ditlevsens liv. Og hvis I ikke kender Tove Ditlevsen, så er hun jo en af vores større digtere, i hvert fald en af de største kvindelige digtere, vi har her i landet. Og hun var jo en af dem, der brød med det her med, at kvinden skal gå derhjemme, og hun havde en masse, hvad skal man kalde dem, tabubelagte emner, som hun valgte at skrive om, og hun havde også et kendt misbrug, som hun var meget jagtet af pressen for at fortælle om. Og på mange måder et virkelig tragisk liv, og derfor har hendes barn, og til dels også hendes barnebarn, jo så også haft et ret tragisk liv, ifølge af den her livsstil, som Tove Ditlevsen havde. Og det er virkelig en meget nær historie om, hvordan det er at være barnebarn til Tove Ditlevsen, men det er også en fantastisk historie om, hvordan at man kan vende skuden, og det er også generelt set en spændende fortælling om, hvordan det var at være kvinde i den tid, og også hvordan det er at være kvinde i dag. Og nu kan jeg sidde her som ung mand og sidde og sige, at det var en meget givende bog, men det synes jeg faktisk, det var. Det gav virkelig et godt indblik i nogle helt andre liv, end det jeg kender til. Så helt sikkert en anbefaling værd. Jeg læser ikke super meget faglitteratur, og det var absolut heller ikke noget, jeg sådan lige ville have valgt, hvis ikke det var, fordi jeg skulle være med til at afholde det her arrangement. Så derfor kommer jeg ikke til at lægge den højere, for mere spændende synes jeg ikke, det var. Og der var der måske også ting, man godt kunne have savnet, var skrevet bedre, men generelt set en godt skrevet og virkelig, virkelig spændende bog, som jeg helt sikkert vil anbefale. Godt, og så kom vi så til 100% Badass, og også 200% Badass her på en 14. plads. Det er som sagt super plat humor, og det er også super voldeligt, som I nok kan se her. Men skrevet på en måde, der er sjovere end mange af de andre voldelige og platte børnebøger, som er blevet skrevet inden for 2020 og også måske lidt før det. For der er blevet skrevet virkelig meget af den slags inden for det sidste stykke tid. Siderne er veldekoreret, og det er også en meget let bog at komme igennem. Der er også nogle forskellige tegninger rundt omkring, som passer lidt til historien. Er jeg ret sikker på i hvert fald. Ja, der er lidt.
Men mest af alt skal man læse det her, hvis man synes, at det er lidt morsomt med vold. Som I kan se, så er der også noget med en dreng, der hjælper med at slås. John der får en motorsav som arm, fordi at, ja, han får skåret armen af. Han er så heldig, at han er mega god til at slås, men er blevet tvunget ind i et normalt liv, og det kan han ikke rigtig håndtere. Men han er jo så heldig, at jorden bliver angrebet af aliens, og så må de jo så kæmpe sig ud af det her for at redde planeten. Og den lander også for mit vedkommende et specielt sted, fordi at den minder rimelig meget om spilserien Serious Sam, som jeg har spillet flere gange over på min engelske store kanal, som der også er links til nede i beskrivelsen. Og altså det minder ekstremt meget om Serious Sam-karakteren, fra tøjvalget til det her med at skal slås mod aliens og redde planeten, og også bande lidt og være lidt en badass, der bare skal slå alting ihjel med motorsav og skydevåben. Jeg er næsten 100% sikker på, at de godt kender den spilkarakter, og på en måde lever Serious Sam lidt videre i de her bøger, og det synes jeg er et eller andet sted bare fantastisk. Men ja, det er plat, og det er også mere voldeligt, end det måske behøver at være, og derfor vil jeg ikke placere dem højere. Men de er sjove, det er de. På en 13. plads vil jeg placere bogen Mørk Fremtid, som er en samling af noveller, dystopiske noveller, som tager nogle ret aktuelle samfundsproblemer i det danske samfund og prøver at fremskrive dem til at sige, hvad nu hvis det her det får lov til at blive endnu vildere, hvad nu hvis vi går mere og mere i den her retning, hvor skør vil verden så ikke blive, hvor skørt vil det ikke blive i Danmark, hvor uhyggeligt vil det egentlig ikke blive, og det er jo sådan noget, jeg bare elsker, altså dystopisk litteratur generelt set er fantastisk efter min mening, og så elsker jeg de her bøger og film og så videre, som fremtænker nuværende problemer, ting vi står med lige nu, og så fremtænker det til, hvor galt kan det her egentlig gå, fordi det får også en til at tænke over, okay, måske vi faktisk lige skal passe en lille smule på, i stedet for bare at være medløbere på alle de her ting, der nu kan ske. Det er for eksempel det her med lighed. Der er noget med, at man skal have et vis antal point i børnehaven, for om at være med til nogle bestemte ting. Og der er selvfølgelig noget med ulighed i samfundet. Det får lov til at løbe lidt løbsk i den her historie. Der er også noget med gæld. Så hvis vi skylder staten noget, så ejer staten faktisk vores krop. Så selv hvis vi dør, eller får en hjerneblødning, jamen så kan vi bare få lagt noget ind, sådan robotmæssigt ind i kroppen, sådan så vi kan arbejde videre på fabrikker og sådan noget. Og der er nogle ret creepy ting her i. Den tager selvfølgelig også noget med AI, og den tager noget med slankekurer, der er gået for vidt, og alt muligt crazy. Den sandhedsbriller, der kan se, når folk lyver og sådan noget. Hvor galt kan det ikke gå, hvis vi lader alle de her ting gå så vidt, som de jo faktisk allerede er på vej til. Jeg synes, det er lidt interessant det her med AI. Også at faktisk med alle de videoer, jeg har på nettet, vil man højst sandsynligt kunne fodre alle mine videoer til en AI, og så vil en AI ret vellykket faktisk kunne lave mig virtuelt, og ikke bare lyde som mig, ikke bare se ud som mig, men også faktisk sige ting, som kunne være noget, jeg kunne have fundet på at sige, fordi den jo ville være fodret med alt det, jeg har sagt i videoer, hvilket passer meget godt til, hvad jeg jo faktisk godt kan lide, og hvad jeg kunne finde på at sige, ikke? Det er også noget af det, den fremskriver i den bog her. Så super, super fantastisk. Jeg tror, jeg ville have syntes, bogen var bedre, hvis jeg havde læst den selv. Desværre valgte jeg at høre den som lydbog, og jeg var ikke super imponeret over de oplæsere, de havde valgt, desværre. De havde lavet noget fedt med at have en kvinde og en mand til at læse op, men manden talte meget, meget lavt i forhold til kvinden, og så havde de valgt den her mekaniske lyd imellem hver historie, som så var skruet, det ved jeg ikke, 35.000 gange højere op i lydstyrke end oplæserstemmerne, især mandens stemme. Så jeg var ved at køre galt et par gange, fordi jeg blev så forskrækket. Det ødelagde lidt min oplevelse. Det kan være, det var bedre, hvis jeg havde læst den fysisk, men derfor kan jeg desværre ikke placere den højere. På plads nummer 12 har jeg valgt at smide Sværdprinsesse Amalthea, og det er jo en manga, som I nok kan se, med de store øjne og den meget velkendte tegnestil fra Japan. Og det er også faktisk den første tegneserie. Jeg er nok mere vild med tegneserier, end jeg har sådan lige vil indrømme. Det er sort-hvid, men det er nogle fantastisk flotte tegninger, der er her i. Og så tager den jo et europæisk
en europæisk verden, en europæisk fantasy-verden. Det er tegnet i manga-stil, og for så at gøre det endnu mere crazy, så flipper den jo så det her med kønsrollerne på hovedet. Det er virkelig, virkelig skægt heri. For eksempel så siger man ikke mand, man siger hen. Ikke hen, fordi så vil man jo forvirre det med det svenske intet kønsord, men jeg tror nok, de siger hen heri. Så det er hele tiden sådan noget, hen drikker jo, når man er på kro, eller andet. Ja, der er noget med en kro heri, det er ikke noget, jeg bare hiver op, fordi jeg havde lyst til at snakke om øl. Og det er en af eksemplerne, og så er det jo selvfølgelig også det her med den sværprinsesse, så det er jo sådan noget, hvor der ikke er kongerne, er ikke dem, der bestemmer, det er selvfølgelig dronningerne, det er prinsesserne, der skal ud og redde prinsen fra drager og sådan noget, så den flipper hele det her på hovedet, og det er faktisk ret charmerende. Jeg havde regnet med, at det var lidt plat og lidt for, hvad skal man sige, udfordrende, bare for at være udfordrende, men det er det faktisk ikke. Det bliver faktisk gjort rigtig, rigtig fint heri, og det fungerer også på den måde, det er gjort heri. Jeg har lige fået fat i toeren, også lånt fra biblioteket, og den glæder jeg mig ret meget til at læse. Jeg vil dog sige, at toeren skal også kunne byde på mere end bare det her koncept med manga-stil i europæisk fantasy og kønsrollerne flippet for at være spændende. Fordi hvis det bare er det samme i toeren, uden nogen udvikling andet end det, så bliver det nok lidt kedeligt. Den næste bog er en billedbog, hvilket jo typisk betyder, at det er for de yngste, og det er egentlig også der, den er på biblioteket. Den er nede blandt billedbøgerne for de yngste, men den ser sådan her ud, og jeg elsker den her forside, turen gennem midnatsskoven. Så ja, den så jeg jo, da jeg var ved at rydde op en dag, og så tænkte jeg, hvad? Det er da ikke en billedbog, det er da ikke en bog for små børn, er det virkelig det? Og det er jeg stadigvæk i tvivl om, hvorvidt det er, men det er en fantastisk bog, selvom at den jo så er skrevet til relativt små børn. Men som I kan se her, så er der nogle ret fede væsener med heri, som for eksempel en gris med et enhjørningehorn, der er en edderkoppegut, der er den her troldmand, som han jo egentlig er, og så en vampyrpige som hovedpersonerne. Og de skal så ind igennem midnatsskoven, og den er, altså helt ærligt, den er virkelig, virkelig skæg. Alting er tegnet heri, alle billederne heri er tegnet på den her måde, så den er virkelig creepy også. Og de er tegnet, der er nogle folk, der er for eksempel en karakter, som er to personer, der sådan er vredet ind i hinanden. Og der er ham her gutten her, han har en masse monster-klovne ude i den her skov, så den er seriøst uhyggelig på tegningerne. Men historien er bare så nuttet, fordi altså, det er jo den her troldmand, der egentlig går ud i midnatsskoven for at finde en pind til en anden troldmand. Han vil finde den allerbedste pind til ham, for at de kan blive bedste venner. Og den søde historie her i er jo selvfølgelig, at han møder en masse andre, som er endnu bedre venner end den troldmand, han prøver på at imponere. Og de kommer på en masse sjove oplevelser i den her midnatsskov. Så en virkelig sød, letlæst historie, gemt i en bog med modbydelige, uhyggelige tegninger. Så faktisk for voksne og ikke for små børn, synes jeg, det her er en fantastisk bog. Virkelig, virkelig fed. Og nu kommer vi ind i top 10, og den første, jeg har valgt i top 10, altså som nummer 10, det er alle X-Men tegneserierne. Det er en stor del af dem, jeg har læst. Jeg tror, det er 5 X-Men tegneserier, jeg har læst, og nu har jeg bare valgt at slå dem sammen til en post, fordi de er alle sammen cirka lige gode og kan placeres samme sted. Det her, det er selvfølgelig fremtiden af i går, altså Days of Future Past, er det ikke det, den hedder? Den er også lavet som film, og den har jeg faktisk ikke engang fået set endnu, for jeg er kommet lidt ud af X-Men-universet. Så det var faktisk også en vej tilbage ind i X-Men-universet. Jeg elskede de originale X-Men-film fra 00'erne med Hugh Jackman, som jo også lige er vendt tilbage i Deadpool. Og så har jeg faktisk ikke rigtig set nogen af de nye X-Men-film, og så tænkte jeg, ved du hvad, jeg skal skise mig lige tilbage i de gamle X-Men-tegneserier, nu hvor de alligevel er på biblioteket, hvor jeg arbejder. Og så er der jo selvfølgelig også den nye X-Men-serie på Disney+, som jeg heller ikke har fået set, men jeg har set nogle af de gamle sæsoner fra den samme serie, og det er så charmerende og fantastisk. Og det er de her også. Det er sådan nyprintede versioner af de gamle tegneserier. Jeg er ret sikker på, at det her det er den første version af Fremtiden af i går. Men ja, hvis ikke I kender X-Men, superhelte, Marvel,
mutanter, der har forskellige superkræfter og kæmper mod andre mutanter, og mod alle dem, som netop vil prøve at stoppe mutanterne. Fordi der er jo, i nogle af dem her, så kæmper de meget mod kristne og politikere, og ja, andre meget religiøse kulter, som gerne vil slå mutanterne ihjel, fordi de jo mener, de er unaturlige. Men mutanterne, som jo så faktisk er hadet af de fleste, prøver jo at kæmpe en brav kamp for faktisk ikke bare at redde dem selv, men også at redde de mennesker, som nogle gange hader dem. Og det er jo en fantastisk symbolik også i forhold til, jamen, jøder, sorte mennesker, alle der jo faktisk er blevet jagtet gennem tiden. Og det er det jo selvfølgelig også lidt en symbolik på. Og det synes jeg faktisk bare er en fed diskussion generelt set at få præsenteret. De er alle sammen super, super charmerende, tegnet på rigtig, rigtig fin vis. De her gamle tegneserier, især, nu skal jeg lige finde, altså det er jo som at læse en roman, fordi ja, der er tegninger, men prøv nu at se, i forhold til moderne tegneserier, så står der afsindig meget tekst på de her sider. Det var endda et dårligt eksempel. Jeg tror, det her det er en af de sider, hvor der står allermindst. Så det er næsten som at læse en roman, når man læser en af de her gamle tegneserier, men de er altså også virkelig godt skrevet. Jeg kan godt forstå, at Marvel og X-Men, Avengers tegneserierne og det hele, jeg kan godt forstå, at det blev så populært, at man i dag har skabt et helt imperium af film ud fra de her franchises, for de er virkelig gode. Så springer vi flux hen over i endnu en voksenbog, og det er Kurt Kraus At tænke som en morder, min tid i rejseholdet. Og det er jo endnu en fagbog, og den handler om de største sager, som Kurt Krag arbejdede på, mens han var i rejseholdet. Og den handler også lidt om ham privat, og lidt om hans holdning til rejseholdet, og det blev nedlagt, og de ting, som det nu kunne. Og det handler også lidt om sådan, hvad skal man sige, rammerne omkring de sager. Så det fortæller ikke kun om sagerne, så hvis man er til true crime, så er der andre bedre kilder til at høre om de her forskellige sager. Men det her, det giver lidt et unikt blik ind i, hvordan det var at stå i det som efterforsker. Og jeg har placeret den som nummer 9, fordi det er en super, super spændende bog. Jeg er ikke 100% enig med Kurt Krag. Han kommer med nogle holdninger i den her bog. Jeg er ikke 100% enig med ham, men det er fedt at høre fra efterforskerens perspektiv, hvad han faktisk tænker i den situation, når man står med nogle af de mest voldsomme mord, der er begået i Danmark. Så super, super spændende, hvis man ser true crime. Det er helt sikkert en, jeg vil anbefale. Der er ikke så meget mere at sige til den, fordi det er jo faktisk ret simpelt. Det er sådan set bare det er. Men underholdende læsning, som man hurtigt kan komme igennem. Ved nummer 8, der er vi straks tilbage til børnelitteratur, men det er stadigvæk faglitteratur, fordi nu har vi nemlig en af de her særlige bøger, der blander fag med fantasy, var jeg lige ved at sige, men selvfølgelig noget overtroisk om ikke andet. Fordi det er Alverdens skys og gro, leksikon om uhyggelige skabninger og fænomener. Det er et virkelig sjovt opslagsværk, fordi det er en bog, der fortæller om alt muligt som spøgelser, vampyrer, mumier, alle de her kendte monstre fra skrøner, fra film og så videre. Men det er ikke bare en bog, der fortæller om det. Det er også en bog, der sætter det lidt i et dansk perspektiv, så der er også nogle danske soundvæsener og sådan noget med heri. Og så tager den faktisk bare og forklarer det virkelig, virkelig flot. Så der er en masse flotte billeder. Den er fantastisk spændende at bladre igennem. Det er en ret stor bog. Nu kan jeg ikke se, om jeg overhovedet kan se det her på kameraet, for jeg kan ikke se noget som helst selv herovre bagved. Men den er super, super flot. Super, super flot opslagsværk, og så er det skrevet på nogle rigtig sjove måder, og der er nogle faktabokse, og man kan bare bladre op efter det, man nu synes er spændende. Og det er faktisk også inddelt efter områder, så man kan sige, man kan slå op under det hjemsøgte hus, hvor man selvfølgelig kan finde noget om spøgelser og noget om mareridt. Men man kan også slå op under underverdenen, hvor der er noget om dæmoner og mørke dvæve og en furie. Og så er der selvfølgelig også noget som Amut her, som jo er en af de egyptiske guder. Så det er også noget af det, der er med her i. Så det er et virkelig, virkelig fedt opslagsværk, som jeg ved ikke, jeg nåede virkelig at læse den her bog igennem. Og bum, så er vi straks tilbage i voksenverdenen, og nu bliver det ligesom Kurt Krags bog virkelig seriøst, fordi det her er Natascha Kampusch's 3096 dage, fordi det var jo netop de antal dage, hun faktisk var holdt indespærret
af hendes kidnapper. Det er ikke en sag, jeg kan ikke huske helt, hvornår det var, den foregik. Det er ikke en sag, som jeg faktisk personligt har hørt så meget om, fordi det efterhånden er ved at være så mange år siden. Men hun var jo holdt fanget i 3096 dage, og var ledt meget efter. Hun blev kidnappet som 10-årig, i 98 faktisk. Så det var faktisk da jeg blev født. Så det er selvfølgelig derfor, jeg kender sagen super godt. Men det har været super meget i medierne, og det er jo så hendes side af historien. Man har snakket rigtig meget om det her med Stockholm-syndrom og sådan noget, fordi at man mener jo, hun havde rigtig mange muligheder for at flygte, og det fortæller hun også om her i, og hun fortæller også, hvorfor hun netop ikke flygtede i de her situationer, hvor man ellers kunne mene, at hun havde chancen, for det fik hun faktisk ret ofte, især de senere år, hvor hun jo så også endte med at tage chancen og stikke af. Men det giver et fantastisk indblik, om man så mener, at hun godt kunne være stukket af, og at hun gerne ville være holdt fanget, som der er jo nogen, der har sagt, eller om man tror fuldt ud på, at hun vitterligt ikke havde noget valg, så er det altså et virkelig, virkelig spændende indblik i sindet bag en, der bliver holdt fanget. Også ekstremt uhyggeligt, må man bare sige. Det er virkelig, virkelig uhyggelig læsning. Jeg ved næsten ikke engang, hvad jeg skal sige, men altså, bogen er fantastisk godt skrevet. Den er jo selvfølgelig skrevet på tysk, og jeg er ikke super god til tysk. Jeg gjorde ellers et forsøg i folkeskolen, men det hang aldrig rigtig fast. Så jeg kan ikke læse den på originalsproget, men den er også virkelig godt oversat, og den er skrevet virkelig godt. Jeg røg igennem den her bog så hurtigt. Altså en ting er, jeg synes, det her er spændende. Jeg synes, det er et spændende emne. Men den ligger også så højt her på min rangliste, fordi jeg læste den så hurtigt. Altså prøv lige at se her. Nu viser jeg lige, det er jo okay tyk bog, og det er altså tæt skrevet med en lille skrift. Jeg kom lynhurtigt igennem den her bog. Den er virkelig, virkelig godt skrevet. Som nummer 6 på listen kommer der noget, som måske overrasker jer. Nu kan I se, voksenlitteratur er hovedsageligt true crime. Børnelitteratur er hovedsageligt fantasy, og ellers bare noget, der er plat og skørt. Men nu kommer der en bog, som virkelig, virkelig overraskede mig, og det er en bog, der hedder A Girl's Guide to Tea and Tomorrow, fordi ja, det er en af dem, jeg læste på engelsk. Jeg læste den, fordi at når jeg er ude som børne- og unge bibliotekar, så skal jeg anbefale bøger til alle selvfølgelig. Vi skal prøve at ramme lidt bredt, så vi har selvfølgelig noget skørt med, vi har noget vildt med, som kan være rigtig godt til drengene, og vi skal selvfølgelig også have noget med, som er det, vi nok typisk vil kalde pigelitteratur. Og det er ikke fordi, det kalder vi det ikke på biblioteket, det vil jeg heller ikke kalde det, men det er nok hovedsageligt piger, kvinder, der læser den slags litteratur, og det er jeg ikke super god til at snakke om. Så det var egentlig noget, jeg gjorde for professionelt at blive bedre til mit arbejde. Jeg ville gerne kunne være bedre til at snakke om de her bøger, så nu tænkte jeg prøver skulle lige at læse en af dem her, og ser, hvad det giver mig. Og jeg hørte dem som lydbog, og det her er så også et eksempel på, hvordan en god lydbog, en rigtig god oplæser, virkelig bare kan redde oplevelsen af en bog. Men det er også en god bog. Den handler om Lila, som er af kubansk afstamning, og hun bor i Miami, men der går alt muligt galt, og jeg spoiler ikke noget ved at sige det her, fordi det er i starten af bogen. Hendes kæreste forlader hende, hun skulle være kommet på college med hendes bedste veninde, som så har valgt at rejse til Afrika i stedet for, mindes jeg der. Og så dør hendes mormor så også. Så hun kommer ligesom ud i den her, lidt ud i noget depressivt, gætter jeg på, for det bliver aldrig rigtig sagt direkte, men hun kommer i hvert fald til at være lidt selvskadende på en måde. Det er ikke noget, som bogen bærer præg af, det er ikke noget, der fylder noget, fordi det er sket i fortiden, altså det er ikke noget, vi sådan får fortalt deri, men det vi får fortalt, det er, at Lilas familie har valgt at sende hende over til Lilas mors bedste veninde, som bor i England, for at hun kan komme lidt væk fra det hele og få det hele på afstand. Og så fortæller den ellers den her historie om Lila, som er en ung kvinde, der bare gerne vil overtage bageriet, som hendes mormor startede. Hun elsker at bage, hun laver alle mulige gode kager, og så er hun jo lige blevet dumpet, hun mangler nogle venner, og hun møder en sød fyr her i England. Hun møder faktisk flere søde personer, og ja, det er simpelthen bare en kærlighedsfortælling,
hvor der er lige drysset lidt krydderi af noget bageri ind over. Overhovedet ikke noget, jeg nogensinde ville have valgt at læse. Men igen, oplæseren, fantastisk, helt seriøst, hvis I er gode til engelsk, hør den på engelsk. Den er fantastisk, fordi den her oplæser, hun laver ikke sådan overdrevet stemmeføring, men hun laver lige lidt stemme til hver karakter, og så er hun også god til at udtale de her spanske ord, som der også er en del af her i, og sådan Lila, hun er sådan lidt sassy, og det er oplæseren også fantastisk god til at fange, og det er fantastisk bog, det overrasker mig så meget, jeg havde slet ikke regnet med at være blevet fanget af sådan en, men ja, den ligger simpelthen på en 6. plads over de bedste bøger, jeg har læst hele året, fordi den bare er, det var en mega god historie, altså det var godt skrevet, og ja, jeg var fanget, det må jeg bare sige. Så er vi i top 5, og nu bliver bøgerne ekstremt gode. Den første er den første Asrune-bog, og den hedder Inden det blå lys falmer, og det er en virkelig, virkelig fed bog, det må jeg simpelthen bare sige. En lille smule tyk, det opdagede jeg overhovedet ikke, jeg hørte den, så da jeg hørte den, jeg opdagede overhovedet ikke, den var så lang, på ingen måde. Det er lidt en klassisk dystopisk fortælling, en klassisk fantasy fortælling, og en klassisk, overhovedet ikke klassisk bog, fordi den blander det her, og den kommer med nogle originale punkter, den kommer med nogle helt sindssyge twists, som man slet ikke havde regnet med, og den kommer bare med en masse unikt, som jeg aldrig nogensinde har stødt på før, hverken i film eller bog eller noget som helst format før. Den tager simpelthen det her med, at det er den sidste by på jorden, og de skal så beskytte den her by fra nogle klamme monstre, der prøver på at komme ind og æde de sidste mennesker, der lever. Og så er der en masse blåøjede folk i den her by, og der er nogen med brune øjne. Og dem med blå øjne, de har mulighed for at være en af de 5, der bliver udvalgt til at have superkræfter, fordi der er altid 5 i byen, som har superkræfter, som er den her blåkraft. Og det er forskelligt, hvilke kræfter de har, men den her kraft kommer så også med den pris, at man dør efter et år. Og når så der er en, der dør, enten hvis tiden løber ud, eller fordi de bare dør i kamp, jamen så er der så en ny en. Så der er altid 5, der har de her kræfter, og det er så kun de blåøjede, der kan blive udvalgt, så alle de med brune øjne, de kan ikke få kræfter, og de lever også mere fattigt end de blåøjede. Og så er der jo så et sådan politisk system, som har en lille betydning. Dem hører vi ikke så meget om her i den første bog. Men det skaber også noget ret spændende, og hovedpersonen er så en af dem med brune øjne, men han bliver jo alligevel rodet ind i alt det her med de her superkræfter, og den betydning, det nu har, at man lige pludselig er den mest populære person i hele byen, i hele menneskeheden, men samtidig så er man jo altså også ved at dø, om har højst et år tilbage at leve i. Fantastisk fortælling, altså, og den, ja, den kom også bag på mig. Jeg havde faktisk ikke regnet med det, især ikke lige efter de første par sider, tænkte jeg, hvad er det her for noget? Men wow, især efter at have læst den, så kan jeg ikke sige andet end, at det var en af de bedste bøger, jeg nogensinde har læst. På 4. pladsen har vi en bog, der hedder Pestblomster, og det er også en fantastisk godt skrevet bog. Det er igen sådan en, hvor jeg egentlig undervejs, og før jeg læste den, tænkte, det bliver nok ikke det mest spændende, jeg kommer til at læse i år. Men især efterfølgende har jeg virkelig tænkt meget på bogen, og den må bare have efterladt et større mærke på mig, end jeg egentlig havde regnet med, fordi jeg blev ved med at kan huske den, og jeg blev ved med at tænke, wow, det var faktisk fedt det her. Den har nogle twists deri, som måske kan være lidt åbenlyse, men så formår den alligevel at twiste det lidt yderligere, som når man først tror, jeg vidste godt, det var det, der skulle ske, så er det sådan noget helt andet, der sker alligevel. Den foregår under pesten, og handler om 2 søstre, som så bliver sendt ud til deres meget sådan gudsfrygtige tante, som bor ude på landet, fordi de bor inde i storbyen, hvor der pesten selvfølgelig breder sig rigtig meget. Så de bliver så sendt ud til tanten, som prøver på at straffe de her piger, og de skal arbejde hårdt, og de skal virkelig tro på Gud og alt sådan noget, og hvis ikke I gør det, så kommer pesten ud og tager jer, og der er alt muligt, og det viser sig så selvfølgelig, at der er et eller andet mysterie ude på den her gård, hvor den her tante bor, som de prøver på at løse, eller i hvert fald den ældre søster her prøver på at løse, og det bliver lidt uhyggeligt, og det bliver lidt creepy, og det bliver virkelig mystisk, og det bliver også,
Altså, man kommer virkelig til at føle med de her karakterer her. Altså virkelig, virkelig, hold da op, hvor tror jeg dem bare til mig, de her karakterer i bogen. Fordi man får så ondt af dem, og man vil så gerne, at de opnår en succes. Og samtidig tænker man også hele tiden på den der tante, hvad er du ude på? Hvor er du modbydelig? Hvad er... der er, altså, det er virkelig, virkelig, virkelig godt skrevet, for jeg kan faktisk ikke sige så meget om handlingen for at sælge den og sige, handlingen her var bare mega fed. Det kan jeg ikke sige, men den hiver bare en ind i det her, i den her verden. Og ja, virkelig, virkelig god bog, som jeg kun vil anbefale jer at læse. Jeg kunne godt sige noget mere om handlingen, men jeg er bange for at spoile noget, og det vil virkelig ødelægge bogen, så læs den for pokker. Nu er vi kommet til top 3, men jeg vil lige tage de 5, som jeg så har lagt som de 5 værste bøger, jeg har læst. Og det skal siges, at enten så er det bøger, som jeg ved andre synes er mega, mega gode. Ja. Og ellers så er det selvfølgelig bøger, som bare er til en anden målgruppe, eller som ikke er dårlige, men som bare ikke var lige så gode som de 20 andre bøger, jeg har snakket om i den her video. Så vi tager dem så i den rækkefølge, der hedder bedst til dårligst, okay? Så på nummer 21. pladsen, der har jeg valgt at tage en bog, der hedder Væk aldrig en sovende zombie. Og det er et klasse eksempel på, at det er bare en helt anden målgruppe. Det er en letlæsningsbog. Det var en, jeg lige læste igennem på en vagt på et tidspunkt, fordi at den var dukket op og lå et sted, hvor den slet ikke skulle have været. Og så den lidt morsom ud, og det er også en morsom historie. Den er skrevet til folk, der lige er ved at lære at læse, så selvfølgelig er det ikke lige den, der vækkede mig allermest. Men trods alt, den bedste af de 5 dårligste bøger, jeg har læst i år. For på nummer 22 kommer en bog, som faktisk godt kunne have været sat som den værste bog, jeg har læst i 2024, og det er simpelthen fordi, den var så skuffende. Fordi jeg kom vist til at afsløre det lidt, da jeg snakkede om den første Asrune-bog. Der er en toer. Og den er skrevet på samme gode måde. Den foregår i det samme fede univers. Den tager fat i det politiske system, og udvider det, fortæller lidt mere om, hvordan det faktisk fungerer, det her politiske system. Hvem er det, der faktisk bestemmer i den her by, den sidste by på jorden, og den bærer historien videre fra den første bog. Det var desværre alt det gode, jeg kunne sige om den. Resten er bare så dårligt. Jamen, det er simpelthen så trist. Altså, hvor bøger som Harry Potter og serier som Ben 10 faktisk, det er 2 klasse eksempler på nogen, hvor karaktererne vokser op sammen med publikum. Det vil sige, altså Harry Potter 1, der er han jo 11 år gammel, som jeg husker det. Og hvis man læste den som 11-årig, og så ligesom fulgte bøgernes udvikling, jamen så blev man jo ældre sammen med Harry Potter. Ben 10 har lavet en børneserie, men der er jo faktisk også en teenage-serie af Ben 10, for når man så er blevet ældre. Det fungerer fantastisk godt, og det bærer ligesom historien videre fra, når man har elsket det som barn, og også kan følge med i det som teenager og som voksen. Asrune-bøgerne vælger at gøre det modsatte, og det synes jeg er så ærgerligt. Det er en ungdomsbog, og når jeg siger ungdomsbog, så mener jeg for de store unge, fordi den er ret barsk, og det er sådan lidt, det bliver lidt kinky. Ja, kinky er nok det forkerte ord, men altså, det bliver lidt spændende nogle gange. Så den er altså for de ældre unge, og det er også en ung, jeg kan ikke huske, om han er 16, 17, 18 år gammel, hovedpersonen. Og i toeren, der vælger forfatteren simpelthen, at der skal være en anden hovedperson. Altså, det skifter sig lidt, så der er faktisk 2 hovedpersoner i bogen. Jeg prøver på ikke at spoile noget. Der er 2 hovedpersoner i bogen, og den ene hovedperson kommer til at fylde mest, sådan som jeg husker det. Og det er en pige, som er 12 år gammel. Og bogen er udgivet 3 år efter, ikke? Så det vil jo sige, hvis man har læst den her som 16-årig, så vil man jo så som 19-årig skulle læse toeren, som lige pludselig handler om en 12-årig pige, når man lige har læst en bog, der handlede om en 16-årig fyr. Det clasher ekstremt meget, ikke bare med målgruppen, ikke bare med karakteren i sig selv, men de ting, som den karakter kommer ud for, de ting, som den karakter vælger at gøre, den måde karakteren handler på, er bare så stik modsat den hovedperson, man havde i den første bog. Det er så stik modsat den hovedperson, man har i toeren. Det er så stik modsat alt det, man lærte igennem etteren, alt det, man fik at vide i etteren. Bum, her er en ny hovedperson, som ikke fatter en skid af det her univers, og som simpelthen ikke aner, hvad der foregår. Og vedkommende kommer ikke til at lære noget igennem bogen. No. Vedkommende kommer til at være, jeg er en teenage-pige, jeg gider ikke. Hele vejen igennem bogen. Jeg ønsker nu komme med til at spoile noget, fordi, hvor er hun irriterende.
Jeg blev helt hissig over det, fordi det var så skuffende. Igen, altså Asrune 1. Nummer 5. Den 5. bedste bog, jeg har læst i 2024. En af de bedste bøger, jeg nogensinde har læst. Og så kommer toren, og jeg er så... Igen, jeg er ked af at sige det, fordi den er jo godt skrevet, og det er et fedt univers, men den er så dårlig. Den er så dårlig. Det er så skuffende. Jeg håber virkelig, at der kommer en træer, og jeg håber virkelig, virkelig, at den redder det. Fordi, Videre til nummer 23, og der har jeg valgt endnu en letlæst ungdomsbog. Absolut ikke noget for mig, hvis man synes Klovn er sjovt, hvilket jeg absolut ikke gør. Jeg synes virkelig, de er dumme film. Det er fair nok folk, der synes, det er sjovt. Jeg vil ikke gøre mig mere upopulær, end jeg allerede er ved at fortælle om de her bøger, men det var ikke min slags humor. Ido Mille er en ungdoms letlæst bog, som handler om at have sex første gang. Og formålet med bogen er jo faktisk ret fint. Altså formålet er jo netop at fortælle, at det her med den perfekte første gang ligesom bare ikke rigtig eksisterer. Det skal nok gå galt. Og det gør det så delen dyt mig godt nok også i den bog her. Det går totalt galt, og det bliver så åndssvagt. Så det viser sig faktisk lidt det modsatte, at bare roligt så galt kommer det aldrig nogensinde til at gå. Det bliver sgu for plat til min smag, men altså formålet er jo fint med bogen, og det skal den da så trods alt have. Nummer 24, den anden dårligste bog, jeg har læst i år, og nu ved jeg, at jeg bliver meget, meget upopulær. Fordi der er en bog, som blev skrevet på Wattpad, er jeg ret sikker på, det hedder, som jo er en side, hvor man sådan kan skrive kapitler og så udgive sådan løbende, og så kan folk jo læse kapitlerne sådan, som de er blevet udgivet, og så kan de jo så sige, ej, det lyder godt nok spændende, nej, vi kan slet ikke vente til næste kapitel, skriv noget mere. Det er en af de mest læste bøger på Wattpad nogensinde, og den er jo så derfor også blevet udgivet. Ekstremt populær bog. Jeg har nogle kolleger, som hvis de ser den her video, hvis I ser den derude, jeg er virkelig ked af det. Jeg ved ikke, om jeg kommer levende hjem fra arbejde, så snart jeg har udgivet den her video. Det er en bog, der hedder Hvis vi får hinanden til sidst. Jeg kan næsten høre hoben komme skrigende og råbende med deres høtyve, og det var ikke en bog for mig. Det var det virkelig ikke. Altså, og jeg vil jo ønske, at jeg kunne sige, at det er fordi, det igen er en kærlighedsbog. Det er en bog, der nok mest er til piger. Men så igen, A Girl's Guide to Tea and Tomorrow var jo virkelig en fantastisk bog, efter min mening. Den her fangede mig overhovedet ikke. Jeg ved ikke, jeg tror det, for nu at forsvare det lidt, tror jeg, det er noget med sproget. Den fanger mig slet ikke, og jeg synes, det er lidt tokrummende, den måde, tingene er beskrevet på deri. Konceptet er jo fint nok, men et eller andet sted er det bare en kærlighedshistorie, som er blevet fortalt på en, efter min mening, sådan lidt for stereotypisk måde, og plat, og nej, det er simpelthen ikke bog for mig. Jeg nåede ikke meget længere, jeg tror jeg nåede 50 sider, og så prøvede jeg at springe lidt frem i bogen, og nej, det er ikke noget for mig, så desværre, men jeg ved, den er super populær, og hvis man er til den slags, så kan det også være, at det er en fantastisk bog. Den fangede mig bare ikke. I'm sorry. Men den er dog ikke værre end den aller værste bog, jeg læste i hele 2024. Det vil så sige, at jeg læste faktisk ikke meget mere end 50 sider igen, før jeg så bladrede lidt frem og tænkte, hold da op, det var godt, jeg ikke læste mere. Fordi det er dog en afsindig dårlig bog, og jeg har desværre anbefalet den til nogen, før jeg selv fik læst den. Det er jeg virkelig ked af, for at være helt ærlig. Fordi det er en bog, der hedder Jens Hansens Bondegård. Og igen, jeg er sikker på, at der er nogen, der synes, det her er en fed bog. Jeg er sikker på, at den også er god til nogen. Der er sikkert nogen, der synes, det her er mega fedt. Men den var virkelig ikke for mig. Igen, konceptet, sådan det helt grundlæggende koncept, Jens Hansens Bondegård, den tager en børnesang og gør til en gyser. Altså lidt ligesom, at der var en Peter Plys gyserfilm, og der sikkert også kommer nogle flere gyserfilm ud fra alle de her gamle tegnefilm, som efterhånden er ved ikke længere at have copyright. Det synes jeg er skideskægt. Men så slutter den også der. Karaktererne heri er sexfixerede unge, som af en eller anden grund har samleje på kryds og tværs.
Det er i øvrigt skrevet til børn/unge, den her bog. Og det er virkelig usmageligt. Sproget er jo usmageligt. Man kan ikke lide nogen af karaktererne overhovedet. Altså, jeg synes ikke, der er nogen af karaktererne, der på nogen måde er nogen, man kan relatere til. Man kan ikke tænke, de er sjove. Der er ikke noget ved dem, der er intet ved nogen af karaktererne, som er værd og kan lide. Altså, de er så nederen alle sammen. Alle er nederen heri. Og så vil de så ud på den her gård og optage en gyserfilm, og det viser sig så selvfølgelig, at der er noget derude, der faktisk er uhyggeligt, og så det er jo også et koncept, man har hørt før. Og så går det jo selvfølgelig helt galt, og det splatter, og det er faktisk ikke særlig hverken uhyggeligt beskrevet, eller sjovt beskrevet, eller godt beskrevet i det hele taget. Det er skrevet ikke super spændende. Og det er det bogen har at byde på. Det er jo sexfixerede unge, man ikke kan lide, som kommer ud til noget splat, som er totalt stereotypisk og ikke nytænkende, og det er ikke super godt skrevet. I'm sorry. Hvis man synes, splat er fedt for splattens skyld, så tror jeg, det er en god bog. Hvis man godt kan bære over med dårlige karakterer, som man ikke skal kunne lide. Hvis man synes, det er fedt, at der er en masse, man ikke kan lide, der bliver slået ihjel, så er det måske en fed bog. Men jeg har vitterligt ikke andet at sige. Det var sgu den dårligste bog, jeg læste i 2024. Og så kommer vi til top 3, tilbage til noget positivt. Og på 3. pladsen har jeg taget krøniken om Mistal End. Nu skal jeg lige vente den sådan, så I rigtig kan se det. Det er jo en fantastisk forside her. Det er så 2'eren. 1'eren har en lige så flot forside. 1'eren og 2'eren er udgivet på dansk her i 24, og jeg er ret sikker på, at 3'eren kommer i 25, for de er alle sammen skrevet færdigt på tysk. Det er også tyske bøger, og det er endnu en sådan lidt klassisk fantasy med en dreng, der ikke ved, at der findes en magisk verden, men så kommer han selvfølgelig ind i den. Men den er kreativ, og den tager også et nyt twist på det, og den tager det på en unik måde, som jeg i hvert fald ikke er stødt på før. Så den tager mange af de her klassiske monstre, men den er rigtig god til at tage nogle monstre, man godt kender fra sagn og skrøner og sådan noget, men den tager nogle, som der måske ikke rigtig er skrevet så meget om før. Og det er nogle virkelig fede monstre/sagnvæsener, som den tager fat i, så den får virkelig brugt nogle væsener, man ikke hører så meget om i andre fantasy-verdener, og laver et fedt univers ud fra det. Det er igen sådan noget med en by, hvor der kun bor magiske væsener, og så skal man accepteres af griffen i første omgang, og så er der jo nogle specielle, særlige væsener, som kan noget mere end andre, og de er velkomne i byen, og der er nogen, der ikke er velkomne i byen, fordi der engang har været en stor krig, og der er en kæmpe baghistorie for det, og det er faktisk, den er virkelig fed. Både 1'eren og 2'eren også. Jeg har valgt at placere dem begge to her som nummer 3 af de top 3 bedste bøger, jeg har læst. Fantastisk. Altså, og den gav mig også lidt den her følelse af, altså, ligesom Harry Potter-bøgerne kunne, det her med det magiske, man virkelig kommer ind i med nogle fantastiske karakterer, og også Percy Jackson var jo også lidt den, man kan sige, der kom efter Harry Potter, som den store ungdomsfantasy-bog, og jeg ville ønske, at de var blevet mere populære, for jeg synes faktisk, den har lige så meget at byde på. Jeg fik virkelig følelsen af, at det er den samme succes, den samme velskrevne historie, fantasy-historie, som Percy Jackson og Harry Potter. Det kunne vitterligt godt være 2020'ernes version af de bedste fantasy-børnebøger, som også er værd at læse for alle andre, fordi det er vanvittigt gode. 2'eren kommer man lige pludselig ind i et lidt andet, en anden by, altså ind i London, hvor der er nogle andre sagnvæsener, som selvfølgelig holder sig skjult blandt menneskene, og det er nogle af de lidt mere velkendte sagnmonstre og sådan noget. Men det er igen også et meget unikt take på, hvordan de her monstre de er, som jeg ikke har set i andre fantasy-fortællinger, så ja, seriøst, læs dem. De er også som lydbøger. Lyt til dem, om ikke andet. Fantastiske bøger, det synes jeg virkelig. Helt seriøst, læs dem. Og på anden pladsen over de bedste bøger, jeg har læst i 24, er Dune-bøgerne. Eller det vil så sige, det er ikke Dune-bøgerne, for det er Dune-tegneserierne. For ja, de er faktisk også lavet som tegneserier, og det er mega fedt. Bøgerne er jo nogle af de sci-fi bøger, som bliver kaldt de bedste sci-fis nogensinde skrevet, og jeg har haft kæmpe lyst til at læse Dune-bøgerne, lige siden jeg hørte om dem første gang.
Jeg er dog ikke super god til det her med store, indviklede politiske systemer, som man virkelig skal læse sig ind i. Og det er en stor del af Dune, det må man jo bare indrømme. Og så er bøgerne jo også sådan, med bare nogle kæmpe, tykke, fede bøger af en masse politisk indviklede, de er svære at læse. Lad os bare sige det sådan. Så er de jo heldigvis lavet som film nu, og det er jo nogle virkelig flotte film, som gør det noget mere, altså noget nemmere at komme igennem den her lidt indviklede historie, som jo altså også bare er virkelig, virkelig fed. Altså det er en virkelig fed historie, hvis man kender Dune-bøgerne, eller filmene, eller noget som helst fra Dune i det hele taget, så ved man jo, at det er et kæmpe fedt univers, altså vanvittigt godt skrevet. Man skal bare lige igennem det der med, at det er lidt svært at læse, og det er jo der, hvor at tegneserien så kommer ind, fordi prøv nu at se her, de er desværre kun på engelsk, men prøv nu at se her, fordi man kan sammenligne dem, der var også lige der, wow, man kan sammenligne dem lidt med filmen, altså det er bare nogle flotte tegninger, der er her i, så det er bare, om ikke andet, så bare bladre igennem det her, ikke? Sorry, den vej. Altså, de er simpelthen mega fedt tegnet, og så har der den sorte baggrund med de blå eller røde farver, og det er bare, wow, seriøst, også bare forsiden, ikke? Altså, hvor er det bare, wow. Helt seriøst, bare bladre igennem de her bøger, selv hvis ikke jeg havde læst dem. Hvis vi bare er ligeglade med plottet for et øjeblik. Wow, hvor er de bare fede, altså vanvittigt godt tegnet og sådan noget, og så hjælper det jo helt sikkert, der er jo rigtig mange navne, man skal holde styr på, og de hedder jo alt muligt skørt, hovedpersonen er jo Muad'Dib eller sådan et eller andet, jeg ved ikke engang, hvordan man udtaler det, jeg har ikke styr på det, for at være helt ærlig, og det kan godt være ret svært at følge med i, men her får man jo ansigt på dem alle sammen, og det gør det altså bare meget nemmere at følge med i. Igen, fed historie, sci-fi, det er nogen, der slår sig, der er en masse politiske kampe også, så bliver det jo helt sådan på krigsskala, og der er, jeg var lige ved sige rumskibe, men de er jo faktisk ret unikke heri, for det er jo også en anderledes sci-fi, end det man måske er vant til, så ja, jeg ved ikke, altså der er så mange gode ting, jeg har lidt svært ved at hive fat i, hvad det faktisk er, jeg skal fortælle om den her bog, men helt seriøst prøv at låne dem, igen, de er på engelsk. Hvilket selvfølgelig også godt kan gøre det lidt kompliceret, hvis ikke man er så god til engelsk. Men man kan altså sagtens følge med i historien selv, hvis ikke man helt har styr på, hvem der er hvem og sådan noget. Og den er helt sikkert værd at læse alligevel. Igen, som sagt, jeg er ikke super meget til bøger, hvor at man har det her store politiske system. Star Wars-filmene synes jeg også er fede, men der er også bare nogle af filmene, hvor det bliver for meget politik, og så falder man lidt i søvn, for at være helt ærlig, selvom jeg elsker Star Wars-universet. Men hvis filmen eller bogen bare er fed nok, og har visuelt flot nok, og har en fed nok historie derudover til ligesom at bære publikum igennem alt det kedelige, så er det jo faktisk en vanvittig god historie. Altså så er historien jo altså bedre end den overhovedet behøvede at være, kan man sige. Og der er Dune altså et eksempel på det, at det er en sci-fi, jeg nok på papiret egentlig ikke burde kunne være så vild med, men det er altså noget af det bedste, jeg har læst i år. Uden tvivl. Og som den sidste bog, vi skal snakke om i dag, på plads nummer 1 er... Nej, jeg venter lige med at afsløre det, fordi det er en bog, som jeg sådan set kun har læst, fordi jeg netop også skulle anbefale den, eller det var en af dem, jeg gerne ville anbefale, fordi den passer rigtig meget til den målgruppe, som jeg anbefaler bøger til i mit arbejde. Så derfor hævde jeg fat i den. Jeg tænkte, fint nok, det er en tegneserie. Jeg vil rigtig gerne læse den. Det er en ungdomsbørnetegneserie. Det kan gå mange veje. Nogle gange er de lidt platte, nogle gange er de virkelig fede. Jeg forventede ikke super meget. Det var længe siden, jeg havde læst tegneserier, for det var også en af de første tegneserier, jeg læste, siden jeg blev ansat lige i starten af 24. Og hold det op, hvor blev jeg bare ikke skuffet, fordi det er dog noget af det fedeste, jeg nogensinde har læst. Vi er ude i manhwaen Solo Leveling. Yes, hvis ikke I allerede kender den her serie, jamen hvad laver I? Så kom dog i gang. Altså, prøv nu at se her. Jeg behøver ikke engang sige noget, jeg viser det bare. Det her det afslører vist ikke noget. Prøv nu at se. Sådan der. Der er altså ikke super meget tekst, men billederne fortæller nærmest hele historien. Og det er altså også bare nogle fede tegninger, der er i. Den er jo virkelig, virkelig fedt tegnet. Og der er så meget action. For at være helt ærlig, jeg tror seriøst, man kunne læse bøgerne igennem, uden på noget tidspunkt at læse nogle ord. Hvis bare man kiggede på billederne igennem bogen, så tror jeg også godt, man ville få fat i, hvad det er, det handler om.
for der er super meget kamp, der er super meget fart på, der er super mange fede kræfter, de kan alt muligt vildt. Ham her, det handler om, som hedder Jin Woo, han er en af de dårligste monsterjægere i verden, fordi der er sådan nogle portaler rundt omkring i verden, som åbner op, der kommer monstre ud af, dem skal man ind og slå ihjel, for at de ikke overtager verdenen. That's it. Og der er så nogen, der har nogle specielle kræfter, der er nogen, der bare er virkelig gode til at slås selvfølgelig, og de så ud i det her. Jin Woo, han kan ikke finde ud af en skid, for at sige det lige ud, så derfor er han så blevet monsterjæger. Det er han bare heller ikke super god til. Han er faktisk en af de svageste monsterjæger, og der er hele tiden nogen, der skal heale ham og sådan noget, fordi han er så dårlig. Men så får han lige pludselig, nu vil jeg ikke afsløre for meget, men han får lige pludselig muligheden for at opgradere sig selv, og det bliver sådan lidt videospilsagtigt. Så udover bare at være en mega fed manhwa, som det så hedder, fordi det er koreansk og ikke japansk, men altså tegnet ligesom manga, så udover at være en mega fed manhwa, der bare er fantastisk fedt tegnet og har en fed historie, så har den også hele det her computerspil gimmick, hvor at han kan opgradere og hive ting ud af sin inventory, og han kan bruge items til at heal sig og få specielle kræfter, og men det er simpelthen, altså hvis man er inde i gaming, læs den. Hvis man ikke er inde i gaming, læs den. Hvis man godt kan lide action, læs den. Hvis ikke man kan lide action, okay, så er det måske ikke den her, man skal læse, men men kæft, en fed serie. Altså, jeg er blæst fuldstændig væk over, hvor fed den er, fordi jamen, jeg var totalt fanget. Jeg sluger dem. Sådan en bum, så er den læst, og så videre til den næste, og jeg kan simpelthen ikke vente på at læse de sidste. Jeg overvejede at få fat i dem på engelsk, selvom det også var svært. Bare for at få slutningen noget hurtigere med. Jeg kan ikke vente på at høre, hvordan det her det ender. Den er vist også lavet som serie nu, så man kan også se den som en anime, så hvis ikke man er til læsning, så kan man jo også bare se den, for det er en fed historie, altså det er det virkelig, og den er så unik, altså man har jo før set sådan noget med mangaer, hvor de har skyggesvær som det her, eller har specielle kræfter, og de er hurtige som ninjaer, og sådan. Man tænker lidt, det er lidt Naruto-agtigt faktisk. Men den tager virkelig det her med gaming, og sådan gør det virkelig til en del af historien, som bare giver mening i den her verden. Og det er bare fantastisk godt skrevet også. Altså det er bare en fed historie, og hvor er alle karaktererne i bøgerne også bare virkelig fede. Altså, jeg selv blev bagover. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være den her børnetegneserie, der ville være det bedste, jeg læste i 2024, men det var det uden tvivl. Godt, og det var min top 25, som det jo faktisk blev, fordi jeg havde lyst til at snakke om alle bøgerne, jeg havde læst hele året. Jeg kunne ikke lade være. Jeg elsker bare at snakke om bøger. Jeg elsker generelt set bare at snakke. Men det var alle, jeg havde læst, og som sagt, det er jo ekstremt personligt, hvad for nogle bøger man egentlig godt kan lide at læse. Så det kan være, altså jeg ved jo, at der er nogle af dem, jeg havde i bunden af min liste, som der er nogle andre, der har puttet i deres top. Jeg tror faktisk netop, jeg har en kollega, som elsker Impossible Creatures, og hvis vi får hinanden til sidst, jeg tror nok, det var i hendes top 3, og de lå jo så i min, bund 18 eller sådan noget. Så det er jo bare ekstremt personligt, og det her, det var også en virkelig underlig liste. Altså sidder du derude som forældre, jamen så kan du jo ikke bruge hele den her liste til at foreslå til dine børn, fordi jeg jo netop også havde bøger som den her med, som jeg selvfølgelig ikke vil anbefale til børn at læse, men altså jeg havde bare lyst til at snakke om dem alle sammen, og hvis ikke du kan bruge det her, fordi du har lyst til at læse, så kan det være, at det bare var spændende at høre om. Det kan også være, at det bare var fedt at se mig snakke om noget, jeg er passioneret omkring. Jeg håber, at det har været super spændende. Hvis det har, så er der sådan en lille knap hernede under, som hedder subscribe, som I meget gerne må trykke på. Jeg har ikke super mange følgere her, og jeg lægger heller ikke super meget ud på den her danske kanal. Men hvis det nu er noget, der interesserer jer, så prøv lige at smid lige en kommentar også. Hvad for nogle bøger, I synes var fede? Måske smid en kommentar om, hvis der er andet, I gerne vil høre mig snakke om. Man kan altid overtale mig til at sidde og snakke lidt på kamera. Det kan man altså godt. Så hvis der er en anden top 10, et eller andet, I gerne vil høre, måske I gerne vil høre noget om min film, for jeg ser også rigtig mange film, som jeg gerne vil snakke om. Smid en kommentar om det, smid et like, så ved jeg, at det har været populært. Og subscribe for pokker, hvis I gerne vil se mere. Hvis I gerne vil se mere med mig, og gerne vil se mere end en video en gang om året, eller hvor ofte det nu er, jeg har lagt noget ud her på den danske kanal, så har jeg jo altså en engelsk kanal, der hedder Magenta Louis, og der lægger jeg ud så ofte, som jeg overhovedet kan komme til. Det her, det er en af de sjældne øjeblikke, hvor jeg ikke bruger tid på at lave noget til den engelske kanal. Det er hovedsageligt gaming og Minecraft, men der har vi også masser af sjov. Men ja, tusind tak, fordi I så med, og igen, hvis I kunne lide det, smid et like,
Hvis ikke, så bare klik væk fra videoen nu. Men tusind tak fordi I så med, og vi ses næste gang. Hej hej!